dansere i alderen fra 12 til 14 år, og de har fået en dans mere med, nemlig samba. Og det er faktisk sambaen, vi er i fuld gang med. Par nummer 66 her er Claus Petersen og Lene Jespersen. Prøv at lægge mærke til, hvordan karrene bruger kroppen hele tiden. Det er jo en dans fuld af rytmer. En dans, der er blevet utrolig populær på grund af almentrøs rytmer. Og Maja Lindholm. Og her i junior indrækken, ja, der er vi ude over at danse faste variationer. Her er der frit løb, alt er tilladt, så det er bare med at komme i gang. Man kan lægge mærke til nogle par, også her i par nummer 60, det er Thomas Eriksen og Julie Dessing, at damen er lidt højere end herren. Det er jo en svær alder. Fra de 12 til de 14 år, og mange gange så er det, at pigerne stikker af fra herrerne i højden. Men det går ganske glimrende. Dejlig par, fuld af modenhed. Ja, og disse dygtige junior 1 par fortsætter i cha-cha-cha. Ja, så kommer anden dans. Det gælder om at økonomisere lidt med kræfterne også. Fire danse, det er meget. Det er 8 minutter i træk. Vi skal være klar og friske og fulde af liv. Så nummer 72 her, Christian Halle og Marina Marianne S. Skov. Har jeg også fra Jylland. Nummer 77, det er Michael Holm Jensen og Mette Føgevald Larsen. De har danset sammen i en årrække og har gjort det strålende. Tja-tja. Ja, det var slut på tja-tja. Så kommer tredje dans, det er rumba. Det er en stille og rolig dans, og altid den dans, der nogenlunde bliver lagt i midten af alle dansene, for så har parerne og danserne en chance for at få et pusterum for at slappe lidt af. Man taler meget også om karakteren af dansen, og jeg har nævnt før, at rumba er en stille, blød og rolig dans. Her er det nummer 61. Det er Robert Reipe og Maria Bækkelund, har været med os helt fra børnerækkerne og har altså været igennem den gode skole med den faste basic og grunddans. Det kendetegner også deres dans i dag. De har en meget stilren og fin dans. Par nummer 74 her, Tue Johansen og Maja Lindholm. Variationer, der nu er tilladt for disse rækker, en svær variation, hvor herren skal have en fabelagtig god balance. Fra nummer 60, Thomas Eriksen og Julie Dessing klarer det godt, synes jeg. De er startet i år. Det er sådan, at når man starter sæsonen med den første turnering, som det er her,
Ja, så er der en masse nye konstellationer. Par, der er gået fra hinanden, og andre, der er kommet sammen. Og Thomas og Julie her, det er netop et af disse par, der lige har startet. Og det tager selvfølgelig sin tid at danse sig ind på hinanden, og jeg synes, de klarer det helt, helt glimrende. Thomas Eriksen er tidligere nordisk mester i Børn 2-rækken. Prøv lige at mærke til, at højdeforskellen gør ikke så meget. Så snart parrene er korrekt, der har ens arme og forstår at udnytte rytmerne til musikken. Blød og rolig dans. Her er det nummer 61. Det er Robert Reiber og Maria Bækkelund. Der har været med os helt fra Børn 1-rækkerne. Og har altså været igennem den gode skole med den faste basic og grunddans. Det kendetegner også deres dans i dag. De har en meget stilren og fin dans. Fra nummer 74 her, Tue Johansen og Maja Lindholm. Ser vi netop en af dine variationer, der nu er tilladt for disse rækker, en svær variation, hvor herren skal have en fabelagtig god balance. Fra nummer 60, Thomas Eriksen og Julie Dessing klarer det godt, synes jeg. De er startet i år. Det er sådan, at når man starter sæsonen med den første turnering, som det er her, ja, så er der en masse nye konstellationer, par, der er gået fra hinanden, og andre, der er kommet sammen. Og Thomas og Julie her, det er netop et af disse par, der lige har startet. Og det tager selvfølgelig sin tid at danse sig ind på hinanden, og jeg synes, de klarer det helt, helt glimrende. Thomas Eriksen er tidligere nordisk mester i Børn 2-rækken. Højdeforskellen gør ikke så meget, så snart parrene er korrekt, der har ens arme og forstår at udnytte rytmerne til musikken. Så nu begynder det at gøre lidt ondt. Du kan godt mærke, at de har danset et stykke tid. Og det er især nu, de skal gøre en indsats for at få det sidste point hjem. Hvis der er to par, der ligger lige, ja, så er det tit dommerne venter og siger, jamen hvem klarer det bedst, hvem holder bedst af. Men parrene her er i en fabelagtig kondition, og det bliver meget spændende at se, hvem der løber af med sejren her i junior 1-rækken.